Hos Tromborg har vi 3 serum, og som hos alle de andre produkter gælder det også her, at hver enkelt serum kan stå alene, og de kan mixes og matches, så man kan bruge dem alle 3. Vi har 3 serum, en anti-aging wrinkle serum, vi har en pollution serum, og vi har en glow serum. Vores anti-aging wrinkle serum er et luksusserum, der forener skønhed med natur og videnskab. Det er et højkoncentrat af en helt ny generation af peptider, der aktivt reducerer rynker, og efter faktisk blot få minutter får huden til at fremstå glattere og med rynkerne eller livslinjerne synligt udvisket. Og den formindsker også hudens porer, og så giver den huden udstråling, så den bliver ungdommelig og smuk at se på. Det består af 6 forskellige peptider, og det fungerer blandt andet ved at koble mellem strukturen i over- og underhud, så de kobler bedre, så huden bliver skøn at se på. Komplekset reagerer faktisk med nøgleproteiner i huden og forbedrer dermed hudens struktur. Og den hjælper med at øge funktionaliteten og kommunikationen mellem molekyler i huden. Og så stimulerer den også vigtige proteinstrukturer i huden, herunder 3 forskellige kollagentyper samt de vigtige proteiner, laminin og integrin. Og ved at stimulere alle disse her makromolekyler på en gang, så opnås der en fantastisk gevinst for hudens udseende, så den fremstår opstrammet og løftet og med synligt reducerede livslinjer. Det er en fantastisk anti-age-effekt, og huden efterlades meget glattere og styrket med fornyet vitalitet. Man skal faktisk bare dubbe den helt forsigtigt på livslinjerne med fingerspidserne, og så er den ideelt til alle hudtyper. Den kan bruges op til 2 gange dagligt under almindelig fugtpleje eller ovenpå. Der er faktisk så mange ingredienser i, at den både kan fungere ovenpå og under. Det er faktisk lige meget, hvad vej man putter den på. Bare den kommer på huden, den finder selv vej. Vores anden serum er vores glow serum, og til forskel for eksempel wrinkle serum, som man med fordel bare kan dutte i livslinjerne, så kan man bruge glow serum i hele ansigtet. Og igen her gælder det, at den både kan komme under og over almindelig cremepleje. Og glow serum den indeholder et ekstrakt af passionsfrugt og passionsblomst, og den både blødgør og afstresser huden og får den til at stråle af sundhed og velvære. Det er sådan en rigtig askepotterampulle, når man putter den på, så får huden virkelig vitalitet og udstråling. Og den indeholder vigtige antioxidanter, der opstrammer de fine linjer, og så rynkerne de også udviskes. Og så planteekstrakterne de stimulerer også energicentrene i hudcellerne. Og den cellulære energiproduktion forøges, og nedbrydning af kollagen den forebygges. Og den essentielle fedtstofbarriere, den afbalanceres, og hudcellemembranerne optimeres, så der er simpelthen alt godt at sige om den her. Huden syner og føles glat, blød og smuk. Og glow serum, det er simpelthen en vigtig del af en anti-age forebyggelse og behandling. Mikroalger er der også i, de genoplader huden med ny energi, og de beskytter mitokondrierne og forøger derved energiproduktionen, så cellefornyelsen stiger væsentligt, og huden kommer til at se lækker og sund ud. Og faktisk de her mikroalger, de har et naturligt levested, som er saltvandssøer, som har et utroligt saltindhold, der er 9 gange højere end almindelig saltvand. Så den er derudover også udsat for en høj solpåvirkning af algen og vandtryk. Og så for at modstå sådan et forhold, så behøver algen en masse energi. Og det er det, vi overfører til videnskabelig hudpleje. Vi fylder energidepoterne i stresset hud op, så huden bliver meget strålende at se på. Og det er simpelthen den ultimative boosterbehandling af huden, så den får sin glød tilbage. Serum er utrolig nemt at påføre, lidt, man når langt med lidt. Den absorberes også virkelig hurtigt. Og så har den selvfølgelig en delikat duft af vores æteriske olier med stimulerende effekt. Den sidste af vores 3 serum, det er anti-pollution serum, og det er en lille speciel størrelse, som man med fordel kan bruge som final step, altså simpelthen også på toppen af cremen, inden man bevæger sig ud i for eksempel en storby. Det er simpelthen en naturlig behandling af huden mod daglig citystress, rigtig detox-serum, og det er en unik kombination af økologiske planteekstrakter, der sørger for, at hudens naturlige forsvar mod frie radikaler den øges. Det har en fantastisk eksklusiv detoxificerende og fugtgivende måde at virke på, og den får virkelig huden til at bevare sin udstråling og vitalitet, og rigtig velegnet også til problemhud. De særlige fugtgivende egenskaber i serum, det skyldes planteekstrakter, som er dyrket og vandet med rent vand fra bjergene i Alperne. Og så har det også en masse skønne alger i, og den har nok, hvad der er verdens kraftigste antioxidant, nemlig enzymet superoxidismutase.
Det her superenzym, det virker som en antioxidant ved at inaktivere frie radikaler, og så forhindrer den desuden inflammation samt beskytter cellemembranerne i huden. Det er simpelthen et uundværligt aktiv i storbyen, eller når huden trænger til en ekstra beskyttelse. Så den kan bruges på toppen af almindelig dagcreme, men virker både under og over.